senere. Jeg ændrer den senere. Okay. Hvad fanden er du? Hvad vil du? Clearingmord. Over hele landet røg det fra krigens kratere. Mens vi spekulerede på, om verdenskrig skulle slutte i Ragnarok eller Paradis, var der mange om at holde modet oppe. Her er Inge-Lise Rune og Kai Evans orkester. Ved du, hvor dejlig en drøm, jeg har drømt, du kysser. Hallo? Hej Mike, det er Andreas. Hvad fanden ringer du så tidligt for? Jeg har sgu lige fundet en kuffert ude i haven, som indeholder kokain. Kokain? Så skal du sgu da sælge det, din idiot. Er du klar over det? Det er sgu ikke en særlig god idé. Hvad fanden snakker du om? Jeg skal nok få det solgt, så deler vi. Hvad siger du til det? Jeg kender sgu da ikke nogen, jeg kan sælge det til. Jeg ved, hvor ham der Josef Sys holder til. Han skulle være god for et par kilo, har jeg hørt. Okay. Ja. Jamen, så beskytter jeg tasken, og så kan du aflevere en stikprøve. Ja, for vi skal sgu være sikre på, at han ikke bare tager det hele og nakker os. Det sagde med i orden, Andreas. Ja. Vi ses. Hej. Du havde noget coke, du vil sælge. Hvor meget er det præcis, vi snakker om? Cirka 2 kilo. 2 kilo? Ja, jeg har taget en smagsprøve med, hvis du er interesseret. Wow, det er good shit. Hvor har du fået det fra? Det er en forretningshemmelighed. Hvad fuck er du egentlig? Jeg har aldrig hørt om det før.
Jeg hedder Mark Juhl, og min makker hedder Andreas Klarskov. Og det er ham, der har resten af koken, hvis du er interesseret. Din ven har altså koken, siger du. Hvor bor din lille ven? Hvorfor skulle du vide det? Jeg sagde, hvor fuck bor din ven? Jeg tror, jeg smutter nu. Det går ikke helt efter planen, det her. Nej, du bliver her. Normalt handler jeg ikke med nobodies, men jeg mistede 2 kilo coke i går, som sjovt nok ikke er blevet fundet endnu. Du er sikker på, at det ikke er mit coke? Nej, for helvede. Jeg sværger, det er vores egen. Hvor fuck er din ven, og hvor fuck er resten af mit coke, din Ben Keller? Det var ikke med vilje. Sig mig, hvor fuck din ven Andreas er, og jeg lader måske begge to leve. Nej, jamen, tror du, vi kan finde ud af en lille handel eller noget? Hvor? Det er Andreas. Hvad sker der? Jeg har et navn. Andreas Klarskov. Du skal finde ham og den kuffert, han har. Der er 2 kilo coke i.